Hva? Jamen, man kan rigtig zone. Skal I også være med? Nej, det er helt pisse. De der, der var lige før, der var sådan en rigtig fin solstråle lige igennem skyerne, ikke? Det ser flot ud, når, hvis man lige får det med. Tag mig lige her, tag mig. Så kis mig lige det her. Lige min offer, når jeg sår dig. Tag mig lige her, tag mig lige det. Så kis mig, ja. Det er, hallo, vi er kun lige halv over mage og er for at snakke. To. Ja, nu er det sådan noget. Tiden går jo godt i godt selskab. Ja, det får du fandme på samme.